Der er mange folk, som lider af panikangst og så videre, så videre, så videre. Og det ved jeg, at vi har snakket om på et tidspunkt, der har jeg sagt før. Men jeg ser meget sådan nogle ting som fantasi. Ja. Lad mig forklare. Ja. Tit så er det der værneangsten, det er angst for angsten. Og det, der tilbringer angsten, det er din fantasiscenarie, du laver op i dit hoved, som siger, hey, hvad nu hvis det her sker, hvad nu hvis det her sker, hvad nu hvis det her sker. Og angsten kommer selvfølgelig, fordi du har været stresset en periode, så du har kortisolniveauer meget højt i kroppen, og du er i en overlevelsesberedskab. Mm. Men når de der tvangstanker så kommer, så du ved, du fueler din angst, og den bliver værre. Og den der fantasi, der tror jeg måske sådan som os som kunstnere, kan gå hen og tage den kreative fantasi og kanalisere den ud i noget mere positivt. Yeah. For det er i den grad også den energi, vi bruger, den fantasi, vi bruger, når vi skaber musik. Mm. Så hvis vi kan tage det og kanalisere det til noget positivt, så kan vi måske hjælpe på vores egen angstscenarier eller stressscenarier. Det tror jeg, du er meget ret i, som vi jo også inde på før, det der, at det er sådan en form for ventil, det der med at have musikken. Ikke? Det kan også være, at der er nogen, der måske har en ventil i at snitte i træ, eller du ved, som går hen og bliver tømmer eller et eller andet, ikke? Fordi det bliver det outlet, der så er, ikke? Altså, det kan komme ud til udtryk på mange måder. 100. Men hvornår stoppede det outlet? Altså, det er det, der er interessant. Mm. Var det, da vi var små, og vi var sultne som børn, og vores forældre sagde, du må ikke spise, før du har ryddet op på dit værelse, for nu har vi et struktureret samfund, en struktur. Ja. Vi skal gøre det, der er godt for fællesskabet, og så skal vi gøre det, der er godt for dig. Måske var det der, da barnet sagde, kiggede på en papkasse og sagde, det er et rumskib. Og så siger faren, det er sgu ikke et rumskib, det er en fucking papkasse. Det er den, jeg skal bruge lige om lidt, når jeg skal skilles fra din mor, eller eller andet, ikke? Det sagde han nok, ikke? Ved, men for det barn, der var det et rumskib. Ja. Du ved, ja. Godt. Bruger fantasien som et værktøj til ligesom at grædebøje i virkeligheden. Yes. Og jeg tror, når vi snakker om at grædebøje i virkeligheden, så er det ikke at leve i en illusion, men det er ligesom meget, hey, går min kæreste fra mig i morgen, kan jeg tænke, eller jeg kan tænke, shit, vi har haft en fed tid sammen. Hvis vi går fra hinanden i morgen, så er jeg blevet det større menneske, end jeg var, før jeg mødte hende. Men det er jo den der historiefortælling, som vi fortæller os selv. Ja. Og det er også derfor, vi ser Star Wars og Lord of the Rings og de ting. Fordi det giver os en version af noget, der kunne være, og som kan, du ved, et outlet igen på en anden helt måde. Ikke? Jeg tror, jo, du er mere Star Trek, er du ikke? Jeg er faktisk 50-50, vil jeg sige. Jeg vil sige, jeg er jo gammel Star Wars-fan, det kan jeg jo ikke komme udenom. Jeg havde på et tidspunkt alle Star Wars Lego-modeller, ikke? Wow. De første 4-5 år eller sådan noget, ikke? Det er helt sindssygt. Men jeg vil sige, jeg har også været, specielt Next Generation har været, har været en ting for mig. Så, og det er jo to meget forskellige universer, ikke? Hey, det der, jeg har altid haft det lidt problematisk med folk, der var, at man kan være til det ene eller det andet. Altså det ene, det er eventyrfortælling. Det andet, det er en vision af, hvordan fremtiden faktisk kunne være, ikke? Og det ene er ikke mere rigtigt end det andet. Helt sikkert. Faktisk komplementerer hinanden. Nogle gange har du lyst til space opera, og nogle gange har du lyst til at være lidt mere intellektuel, ikke? Space opera, ja. Men det var det, som George Lucas selv kaldte det, ikke? Okay. Han sagde, det er basically en... space opera. Basically en, ja. Altså, det er bare settingen. Altså, det er jo virkelig et eventyr, han fortæller, ikke? Klar. Og så vælger han bare at lægge det ud i rummet for at gøre noget andet, ikke? Man skal bare huske at kalde det det er, og så... Hey. Min lillebror Yusuf laver film, det er hans ting, han er også musiker. Mm. Han er Star Wars. Jeg har købt sådan en Star Wars plakat til ham, så hver gang han er, så kigger han på den. Det er til ære for ham. Right. Og han ved, at jeg er med den her. Klar, du er lidt mere tricky. Den her. Og ikke fordi jeg sådan, ikke fordi jeg ved sindssygt meget om det, men jeg har set like, alt Star Trek, ikke også? Right. Og det tror jeg elsker allermest ved det, det er sådan, selvfølgelig at Spock er mega cool. Yeah. Men så er der også meget gruppedynamik, de har i rumskibet. Ja. Du ved, den person kan det der rumvæsen kan det, og sådan og sådan og sådan, alligevel så sådan på kryds og tværs, så kan de finde ud af at arbejde sammen, og så flyver de bare hurtigere end lyset. Det var første gang, man havde ikke bare set en sort kvinde, men på, havde han sagt, direktørgangen, ikke? Ved siden af mændene på broen, ikke? Det var også den første gang, en sort kvinde snavede med en hvid mand, som var hovedpersonen. Yes, Uhura. Ja. Sygt faktisk, hvis du lægger mærke til det, så er der er to temaer. John Williams tema, og så er der et helt specielt tema i Star Trek, som minder utrolig meget om hinanden. Altså det er nærmest det samme motiv, i samme toneart, og så skifter den efter sådan 6 bars. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til. Der er selvfølgelig noget overlap. Det er jo også, hvad det er Jerry Goldsmith, der lavede temaet til Star Trek, ikke? Mener jeg, det er. Link in the description. And watch this video up here. Remember to subscribe. Ja, husk lige kærlighed til knappen dernede. Nej, men der er jo helt klart noget overlap der, også i den måde, det er orkestreret på og sådan noget, fordi
det er jo filmprojekter af samme tidsperiode, hvor at det var stadigvæk orkestermusikken, der var det drivende inden for filmverdenen, ikke? Så var der lige pludselig dukket der sådan en som Vangelis op med Blade Runner tingen, som var rent elektronisk og skete skifte der, ikke? Jeg laver meget filmmusik også. Gør du det? Ja. Men hvad hedder det, hele sådan den syntetiserede del, som er overlappet med det orkestrale, og den måde, de arbejder sammen på, nogle gange mod hinanden, du ved, det er jo helt absurd. Ja. Hvordan du kan sidde og lave et mock-up på et orkester, så sender du det til en instruktør, og så siger instruktøren, hvornår har du noget at indspille det? Og jeg er sådan, nej, men det er fra min computer. Ja. What? Ja. Og så begynder instruktøren så, kan vi så lave en lille ændring her og der? Og det var det, man gerne ville undgå, hvad laver du på computeren? Ja, selvfølgelig. Eller det, når man gør det med et orkester. Ja. Hvis der lige var én ting, der skulle rykke, så skulle du have hele orkestret til at indspille igen. Det er klart, ja. Det er jo blevet så godt, det der lever inde i computeren, så der er rigtig mange filmscores, og specielt også spilting, ikke, som jo er lavet i computeren. Men selvfølgelig, de store budgetter, der går de selvfølgelig stadigvæk ind og indspiller med orkester. Der er forskel stadigvæk, ikke? Jeg tror meget af det med orkester og VST'er, som overraskede mig rigtig meget, og det er igen, fordi jeg kommer fra den taktile verden, hvor jeg gerne vil røre ved alting. Det var sådan, du kan faktisk få en rimelig grim violin til at lyde ret godt ved at menneskeliggøre den. Ja. Vi snakker om alle de små nuancer, der kan være i lyden. Vi snakker om den måde, lydene spiller sammen på. Det vil altid lyde lidt mærkeligt, hvis jeg bare tager sådan en stor akkord. Men hvis jeg tænker det som måske en komponist, vi har tænkt det, der han skrev, eller hun skrev, eller du ved. Hvis jeg kommer ind her, men den her, det starter med 3 P'er og bliver til 2 F'er, og den gør sådan her, det gør sådan her, når du gør det, så sådan, og udover det, så tænk lige på, at vi er vant til at høre, at violinerne sidder her, cello og kontrabass sidder herover, og da, paukerne sidder bag os, du ved. Altså, der er mange ting, der også ligger i det. Det er jo 100% der, det ligger, fordi det kræver jo, at du har den musikalske forståelse for, hvordan instrumentet virker, og hvordan dynamikken er i instrumentet og alt det der. Og det kan du jo ikke bare fake dig til. Det skal du faktisk vide lidt om, ikke? Og så i dag kan du få en eller anden violin med 120 forskellige velocity-lag og expression mig her og der, hvor du kan virkelig komme meget tæt på. Men du kan også godt være, at du skal bruge 5 timer på at lave den. Fordi du skal lidt sidde og tegne og frem og tilbage og alle de der ting for at få det til at lyde rigtigt. Ikke? Så det er jo så udfordringen. Og mens du gør det, så tænker du sgu ikke bare lære fucking spille på en violin. Altså. Ja, havde man en violinist inden, så har det taget de 5 minutter, som stykket nu var. Ikke? Klar, så, ja. Men du kan også gå ind og rette på det bagefter. Ja. Du kan gå ind og, hvad er det, den hedder, den der Stradivarius pluginet fra Kontakt, bruger jeg for loftet. Ja, det lyder godt. Det er ret vildt, men de er også bare, altså, der er sådan flere indstillinger, hvor de har markedet dem på så mange forskellige måder, der gør, at du kan sådan gå ind og få sådan helt, altså når du er nede ved broen, kan du høre sådan nogle nye angster, som ville have været svært at fange, medmindre jeg havde optaget violinisten med så mange mikrofoner. Ja, det er klart. Og så bare sådan nogle ting som, spiller vi herop, eller spiller vi hernede, det samme motiv. En af de ting, jeg sådan elskede meget ved konservatoriet, også, det var de første 3 år, der tog jeg lydteknik, bachelor i lydteknik. Ja. Og der havde vi en lærer, der hedder Morten Bygger. Monsterfed lærer, som generelt lærte os alt muligt om soniske byggeklodser i musik, om mixning, om optagelse, eller hvad, om ditten, datten, dutten, men han gjorde det på sådan en sjov måde. Vi havde en hel dag, hvor vi bare skulle lære os at stemme en snare. Der var et helt semester, hvor vi lærte om Ohms lov, og du ved, alle mulige ting sådan omkring elektricitet og modstand. Og så da vi ligesom havde totalt styr på det, og kunne sådan bygge anlæg, og med de rigtige spændinger, kunne lade vores eget pis og sådan noget, så sagde han godt, nu ved I rigtig meget om det. Nu ringer I til nogen, som kan finde ud af det, når jeg skal bruge noget af det der. Mm-hmm. Så han tog sig igennem alle mulige felter. Han lavede sådan nogle test med os, hvor vi sådan ligesom, hvordan skal jeg sige det, vi mixede med mikrofonplacering. Mm-hmm. Han startede med at spille sådan en gammel, hvad hedder det, Walt Disney og kæmpe orkester, der spiller. Så han, det er indspillet med den her mikrofon, en mikrofon. Ja, ja. Godt. Solisten træder frem. Der kommer en saxofon og spiller en rolle her, og det er en solist, der træder frem for at blive kraftigere end mixet. Godt. Yeah. Nå, nu skal I mixe et helt track, hvor I kun får lov at bevæge mikrofonerne. Jamen, hvad med det der? Jamen, så vælger du en mikrofon med en anden impedans. Okay, hvad med det der? Jamen, så går det sådan. Hvad med det der? Jeg kan ikke få den her lyd ud af det her klaver. Jamen, lad være. Hver væg giver dig 6 decibel forstærkning. Det vil sige dobbelt kraftig, du ved. Uh-huh. Så derfor så stiller vi flylet herhen. Når de her spiller det her motiv, så skal de rykke lidt tættere på. Du ved, så han ligesom breakede det ned på den måde, sådan, som så gjorde, at når jeg så sidder og mixer sådan nogle ting, så tænker jeg, jeg vil gerne have, at paukerne spiller så kraftigt. Jeg gider ikke bare skrue dem ned her. Nej, jeg rykker dem bare også tilbage, ja. Fordi så beholder jeg stadig nogle harmoniske klangflader, som lyder på en anden måde. Mm. Det var meget fedt at gå på konst, fordi at det var sådan, så hævde de 2 track ud, som sådan en time lærer. Så hævde de alle mulige seje folk ud, som kunne lære sådan en masse ting. Men så hævde de også en psykolog ind, som hedder Troels. En gang om ugen, så skulle vi sidde med ham hele klassen og snakke om sådan, du ved, hey, hvem laver du musik for?
Har du glemt, at du er den første modtager af din musik? Du tænker på alle mulige folk, der skal modtage din musik, men du er den første modtager og den første afsender. Hvorfor bruger du, siger Morten, hvorfor bruger du den her Moog synthesizer på den her måde? Hvorfor bruger du din Rhodes på den her måde? Så siger jeg, det er fordi, at jeg får konnotationer til Bob James, du ved, Keith Jarrett, og du ved, Bill Evans, og lalala. Så sagde han sådan, jamen, hvorfor bruger du din Moog på den her måde? Jamen, det er fordi, nu skulle du høre, så blev det samlet her. Jamen, hvorfor bruger du den her Moog på den her måde? Jamen, det er fordi, jeg godt lige sådan, hvorfor bruger du den her Moog på den her måde? Det er fordi, det er et latterfylde, Morten, og det er op AMC og sådan noget. Hvorfor bruger du den på den her måde? Så ender du med, at du siger, fordi jeg er flygtet fra en krig. Okay. Altså sådan, du ved, han kom helt ind til dig. Ja. Hvorfor gør du det, du gør? Hvorfor gør du det, du gør, du ved? Og det... Ja. Det var spændende. Ja. Altså det, vi... Igen Star Trek, vi var ligesom det der rumskib, du ved, hvor vi sad sådan fem mennesker, bare sådan helt blanke, endte med bare sådan, jeg laver musik, fordi at det er en menneskeret at udtrykke sig, og det reducerer ikke noget ved andre mennesker. Ej, heller mig selv, tværtimod, måske kan gøre verden til et federe sted ved at lave musik. Fedt. Før det vil jeg bare lave beats. Ikke at der er noget galt i det. Jeg fik sådan en selvforståelse. Det synes jeg var cool. Så jeg har også bånd. Jeg klipper min egen bånd og laver min egen loop, så indspiller på dem. Og Stefan, du er jo så gammel, at du bruger støv. Så du ved jo, at man skal lave det her trick, hvor man lige putter noget her på, og så kan man lave sådan et lille trick, hvor man putter noget her på. Ja. Så bypasser du dit, hvad hedder det, slettehoved. Yes. Sådan, så du kan optage i loop. Men så er det sådan en gammel slags loop, hvor du sådan, hvor den degraderer med tiden. Yep. Og der har jeg sådan en lille kit her, som ligner sådan en heroin-kit, du ved. Junkie kit, hvor jeg sådan skærer min egen ting. Anyways. Jeg har en masse modular ting her, og det bruger jeg meget til, når jeg laver filmmusik. Jeg har rigtig mange modulare synthesizer. Der er som sagt en masse moduler, du kan købe og sætte sammen og lave din egen lyd med. Og lige for lidt siden snakker vi om latterfilter for Moog. Så kan du sige, at jeg elsker oscillatorer, der er på en Prophet-synd. Men hvor vil jeg bare gerne have et latterfilter på? Jamen, så tager du oscillatorer, der er stjålet fra Prophet-synden, lægger dem herind. Og så køber du noget, som, hvor de har stjålet designet for et Moog latterfilter. Og så kan du bygge din egen synd. Og var jeg træt af, eller lidt ked af, at min Moog kun har 3-4 oscillatorer. Her har jeg 38 oscillatorer. Og der er sådan en gammel 960, hvad hedder det, klon af Moog her også. Jeg kan sådan lave sådan helt old school, hvad hedder det, motiver og sekvenser. Virkelig sådan Lego-agtigt. Det synes jeg er mega fedt. Nice. Jeg har lige lavet en ny plade, som I skal lytte til, som kommer 17. marts. Den hedder Kraftperk. Okay. Men der har jeg lavet en sang, for eksempel, hvor jeg har indspillet på den her kassettebåndoptager, som er sådan en 8-spors kassettebåndoptager, hvor der også kan masterere i. Det, der er nice ved at indspille på bånd, det er, båndet, det er ligesom bordet fanger. Det, hvis jeg skal lave noget om, så skal jeg spole tilbage og klikke mig selv ind igen. Og, du ved, din arbejdsmetode er anderledes. Der er rigtig meget restitueringstid og tænketid, når du spoler tilbage, når du tager take om. Hvorfor er det, jeg kan skubbe den mere, så tager toppen mere af, og så kommer der woven flotter, og hvordan skal jeg synge det her, bla bla bla. Og så har jeg lavet for eksempel nogle click tracks, som jeg kan sende separat ud til den her maskine, som så styrer nogle ting herinde, for eksempel. Til guitar. Noget Moog ting herovre. Men så sender jeg et click track her, som sender ind i en klokkemodul. Og det er klokkemodul. Den dividerer jeg så, sender kicket ud fra underdelinger. Underdelinger sender jeg ud til hi-hats. Og den her sender jeg til en snare. Så på den måde, der ligesom har jeg en komposition, jeg har spillet selv. Hvis jeg så ændrer hastigheden på båndet, så ændrer den så også her. Jeg skal ikke være bange for, om ting synker, fordi det kører bare fra båndet her. Så hvis det her er ligesom warm flutter, så går hele kompositionen der også.
og så er jeg ikke færdig med at spille, men... Men jeg elsker altså at lege med sådan nogle ting, at synge ting op og lege med bondformatet.